til itformidler.dk, en hjemmeside lavet til IT-undervisere og vejledere. Hvis du selv leder efter et IT-kursus, så skal du gå til hjemmesiden Lær mere om IT.dk ved at klikke på linket her. På hjemmesiden her kan du lære om en særlig pædagogisk metode velegnet til undervisning i IT. Du kan hente undervisningsmateriale, diskutere i forummet og se kommende kurser til IT-formidlere og andet. Jeg vil nu kort præsentere de forskellige sektioner på itformidler.dk. I sektionen om IT-formidler kan du læse om netværkets formål, og du kan se, hvem der er medlem. Inde under markedsføringsmateriale ligger der logoer, fotografier, plakater og foldere til fri afbenyttelse. Under undervisningsmaterialer har vi vores undervisningsmoduler liggende. Dem kan du enten se her. Du kan også sortere efter undervisningsemne. Men du kan også hente alle undervisningsmodulerne i en enkelt fil ved at klikke her. Det samme gælder de såkaldte navigationssedler, huskesedler, der er gode til at udlevere til borgere eller kursister. I forummet, der kan du diskutere med andre IT-undervisere, stille spørgsmål, komme med gode idéer og i det hele taget andre interessante ting og sager. Man skal have en profil for at kunne bruge det, så der skal man logge sig ind heroppe. Ind i bloggen er der forskellige fortællinger om IT-undervisning til inspiration. I nyhedsbrevet kan man her se de tidligere udsendte nyhedsbreve, som vi forsøger at sende så ofte der er kommet nyt indhold på hjemmesiden. Under begivenheder, der kan man overrette kurser for kursister rundt omkring. Det var hjemmesiden. Der er indgange til de forskellige sektioner her fra forsiden.